Hvad så? Hænger den fast? Oh. En mormor hun er i bad. Er du ved at feje? Kan du høre, mormor hun er i bad? Ja. Ja. Stop! Kun derude. Kun derude. Oh. Oh. Lige så ej, ikke deroppe. Ned på gulvet. Kun ned på gulvet. På gulvet, ja. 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 Det er godt, du lige kan vaske gulv. Ja, feje. Og mormor hun er i bade. Ja. Kan du bare. Ja, fej du bare. Så, er du færdig med at feje? Ja. Okay. Ja, så stiller vi på plads. Ja. Er det lidt svært? Er den lidt lang, den her kost? Nej. Sådan. Fej. Ja. Gulv. Ja, så vask du gulvet også. Det er ikke nemt det der, Freja. Den ligger ikke fast. Sidste. Ja, så kan du sidde der lidt. Gulv. Ja, det er gulvet. Gulv. Ja. Nej, ikke derind. Nej, heller ikke derind. Kan du lægge den på plads? Kan du lægge den på plads over ved kosten? Ja. Mormor hun er i bad. Ja. Og så skal jeg også lige vaske selv den der. Sådan. Og døren skal også lige vaskes lidt af. Ja, gør du bare det. Og vinduet skal vaskes. Ser du ret skrab til? Ja. Ja, luk du bare den der. Så, pas du på, at du ikke falder ned der da. Der er et lille trin. Der er et lille trin. Så, det bliver i vejen for dig nu. Pas på, lige så præcis. Ja. Luk du bare den der. Og så vask du bare den lidt af, ja.
Det er vaskemaskinen. Så. Nej, den skal ikke derinde i. Nej. Sådan. Op. Ja, Så. en vaskemaskine. Nej. Den må du ikke komme til. Knapper, det er forbudt. Knapper, det er forbudt. Ej, der kan du ikke ligge fra, ja. Det kan man ikke. Det er beskidt, og det er koldt. Juhu. Juhu. Hej. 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 Du snakker om, hun er færdig ude i badet. Jeg lige prøve at banke på døren. Hun har nok låst døren, skal du se. Au. Og hun er ikke helt færdig endnu. Næsten. Ej, du må ikke filme mig. Jeg har kun underbukser på. Så korter vi optagelsen her.